Jeg hedder Tore Husfeldt, og jeg er forsker og underviser her på IT-universitetet i København. Mit forskningsområde og min store interesse, det er algoritmer, f.eks. Google. Vi har lavet 3 små film, som prøver at forklare, hvorfor algoritmer som Google er så vigtige i dag, og også hvordan Google overhovedet virker. Og i den første film, der prøver vi at fortælle, hvorfor vi i dag som internetbrugere ville være rigtig meget på spanden, hvis ikke vi havde Google. Hvad er egentlig det vigtigste, der er sket i informationsteknologi? Lad os sige det vigtigste siden bogtrykkerkunsten, siden Gutenberg. Er det e-post, internettet, farveskærme, mus? Nej, det vigtigste, der er sket, det er Googles algoritmer. I 1990 var der næsten ingen computere på internettet. Der var sådan set næsten ingen computer. De computere, der fandtes, de fandtes enten i det amerikanske militær, eller på universiteter, hvor de blev brugt i forskningssammenhæng. Og så fandtes de hjemme hos nørder som mig. For eksempel, jeg var teenager i 80'erne, og så havde man en hjemmedatamat, som det hed dengang, som man brugte til alt muligt spændende, som for eksempel at programmere. Man brugte den ikke til at surfe på nettet, fordi der ikke var noget internet, så man brugte den heller ikke til hverken Facebook, eller iTunes, eller MySpace, eller til at handle på nettet, eller til at læse nyheder, fordi ikke bare var informationen der ikke nu, der var heller ikke nogen infrastruktur. Min computer derhjemme var på mit skrivebord og snakkede med sig selv. Men udviklingen gik så meget stærkt i begyndelsen af 90'erne, hvor et par fysikere i Schweiz opfinder det vi i dag kalder webben, World Wide Web, og et program, som muliggør, at man kan læse de sider, der er på webben. Forskellen mellem webben og det, der var før, det var, at webben pludselig var grafisk, det var tekst, det var måske forskellige skrifttyper, man kunne have fede skrift, og man kunne have kursiv skrift, og siderne var koblet sammen i hypertekstkæder. Det blev en bragende succes i løbet af nogle måneder, bare var der 600 sider på internettet, eller på webben. Det var overskueligt nok til, at man kunne følge med i realtid. Jeg kan huske, i 1993, der kunne man sidde i kantinen, og så kunne en af mine studiekammerater komme og sige, der er kommet en ny side på webben. Og så kunne man gå op og kunne kigge på den og se, om det her var noget. Og hvis der var noget, så huskede man, at den var der, og ellers så glemte man den igen. Så det var helt fantastisk. Og det er selvfølgelig umuligt bare i 1995, og det er pløk umuligt i dag, hvor der sikkert kommer 100.000 af sider på internet hver dag. I 1995 var der altså kommet rigtig meget information på nettet. Der var kommet mange handlende på nettet, men det var svært at finde dem. Hvis jeg for eksempel ville købe blomster til svigermor, så selvom der måske var en internetblomsterhandel på nettet i nærheden af svigermor, så kunne jeg ikke finde den, medmindre nogen havde fortalt mig om det, medmindre svigermor måske havde fortalt mig om, at den var der. Så ville det være svært for mig at gætte for eksempel webadressen til den blomsterhandler og komme derhen. 1995 var webportalernes tid. Der var sider som Yahoo eller Yubi i Danmark, som organiserede al den her information. Så selvom jeg som privatperson ikke kunne have styr på de her 2 millioner sider, så prøvede Yahoo at kategorisere dem. Så måden at navigere internettet var, at jeg begyndte på Yahoos side, hvor al information stod fint kategoriseret under overskrifter. Så hvis jeg skulle lede efter noget, blomster til svigermor for eksempel, så skulle jeg bare lige gætte på hvilken måde det her hierarki nok var organiseret, og så kunne jeg klikke mig igennem de forskellige overskrifter. Det er præcis den samme måde, som biblioteker var organiseret på, og stadigvæk er organiseret på. Hvis jeg leder efter noget på et bibliotek, lad os sige, at jeg leder efter information om Helligånden, så går jeg ind på biblioteket og under, humaniora, teologi, Bibelen, Romerbrevet, 8. kapitel, så finder jeg så vers 26 og 27 i Romerbrevet, og det er præcis, hvad jeg leder efter. Så hvis jeg bare i forvejen vidste, hvordan bibliotekaren har organiseret informationen, så kan jeg sådan set finde den, selvom der er rigtig meget information. I den bedste af alle verdener burde min egen boghylde derhjemme også være organiseret på den her måde. Og den metode, den har virket fint i flere tusind år, op til cirka midten af 1995. Fordi så kom der så meget mere information, at ingen bibliotekar i verden nogensinde ville kunne blive færdig med at kategorisere og hierarkisere den, end stille den på den rigtige hylde. Yahoo holdt sig faktisk flydende et stykke tid. Brugerne selv kunne kategorisere deres sider, eller rettere informationsudbyderne selv kunne skrive et brev til Yahoo, hvor der stod, jeg har lavet en ny side, og jeg synes, den ville passe godt under overskrifterne, bla bla bla, og så hænger den så dernede. Desuden havde Yahoo folk ansat til at kategorisere internettet. Hvis vi skal forestille os det her som et billede,
Så i midten af 1995, der ser jeg verden som et landskab af papirsider, internetsider. Og i midten af det landskab, i en lille dal, er der et træ. Og det træ repræsenterer Yahoos kategorisering af de 100.000 eller millioner sider, de er nået at kategorisere. Og så er der en række, måske hundredvis af bibliotekarer, som tager side efter side, kigger på den, siger, at den skal nok hænge der, klatrer op på træet og sætter den på det rigtige sted. Men produktionen af information tog så meget fart i midten af 1995, at der efterhånden rundt om mit lille træ har vokset sig store bakker eller hele bjerge af information. Og hvis vi trækker kameraet lidt tilbage, så kan vi i baggrunden se lastbil efter lastbil efter lastbil, som bare læsser flere og flere sider af. Så de stakkels bibliotekarer, de kan aldrig nå at sætte alle sider op på det rigtige sted i træet, selv hvis vi var enige om, hvor de egentlig skulle hænge. Fritekstsøgningen fandtes allerede i 94-95. Jeg kunne altså tage et ord, jeg leder efter, f.eks. Helligånd, og skrive ind i Yahoos fritekstsøgningsboks, og så ville Yahoo finde for mig alle de mange sider, der indeholder det ord, jeg leder efter. Det var ganske nytteløst, fordi selvom Yahoo altså var i stand til at finde alle sider, som indeholder mit søgeord, så er der tusinder eller måske 100.000, og på det tidspunkt måske allerede millioner af sider, der indeholder det ord, jeg leder efter. Jeg kunne godt bruge Yahoos fritekstsøgning, fordi den muliggjorde, at man lavede små logiske udsagn om, hvad man faktisk ledte efter. Man kunne fritekstsøge efter for eksempel svigermors adresse og blomst, men ikke kirkegård. For eksempel. Så nogle små udtryk kunne man formulere i propositionslogik, og så trykker man på OK igen, og den filtrering var selvfølgelig meget mere kraftfuld, hvis brugeren var i stand til at udtrykke det, han leder efter på en fornuftig måde, og så kunne man filtrere de her sider ned til ganske få sider. Det virkede kun i begrænset omfang, fordi det var meget få brugere, der faktisk havde lyst til at udtrykke det, de leder efter i termer af propositionslogik. Men så skete det. I 1995 så kom Googles idé, som blev altså fundet på af 2 unge datalogistuderende i Californien, som pludselig havde en god idé til, hvordan man kunne løse det egentlige problem. Før vi nu fortæller mere om Googles historie, så vil jeg gerne have jer med på et tankeeksperiment. Det jeg gerne vil forklare er, om Google har noget med moderne informationsteknologi at gøre, eller om det er en idé, som vi lige så godt kunne have fået for mange 100 år siden. Så nu tager vi på en tidsrejse helt tilbage til middelalderen. Når vi i dag navigerer i informationssamfundet, så gør vi det på baggrund af 2 store gennembrud. Det ene er informationsteknologi, digital informationsteknologi. Det er en masse isenkram, computere, ledninger, satellitter, trådløse netværk, store harddiske, som gør, at vi kan indsamle og flytte information meget hurtigt og i meget store mængder. Det andet gennembrud er meget sværere at føle på, fordi vi kan ikke se det. Det er de formalismer og metoder, såkaldte algoritmer, som gør, at vi kan navigere i det overflod af information, som den digitale informationsteknologi giver os. I vores egen virkelighed, så blev de her algoritmer, Googles algoritmer for eksempel, fundet på i 1995. Men man kunne godt forestille sig, at vi som civilisation havde fundet på de her idéer meget tidligere. Og det er det, vi leger nu. Så nu er jeg rejst tilbage i middelalderen til 1200-tallet, hvor vi forestiller os, at den katolske kirke allerede har fundet på Googles algoritme. Her er Jørgen. Han er interesseret i at vide noget mere om Helligånden, og derfor har han opsøgt de lokale munke i Esrum i Nordsjælland. Her i middelalderen findes hverken tv, radio eller telefoner, og der er slet ikke internettet, hvor Jørgen ellers let ville have fundet nyttig viden om Helligånden. Men der går mange århundreder før den slags teknologi står til rådighed. Det til trods findes der naturligvis masser af viden gemt i bøgerne, som man først og fremmest finder hos kirken. Jørgen søger derfor råd hos munken Johannes i det lokale kloster, hvor han håber at få mere at vide om Helligånden. Men broder Johannes er ikke helt sikker på, hvilken bog der på bedste vis kan give Jørgen svar på hans spørgsmål. Heldigvis ved broder Johannes, at der i Rom findes et sted, hvor de kan hjælpe, hos Googlus. Broder Johannes skriver derfor Jørgens søgeord ned på et stykke pergament og sender det til Googlus bygning i Rom,
som er hjertet af kirkens informationsstruktur. Her ved Googlus i Rom arbejder flere hundrede munke med at kortlægge alverdens bøger. Sammen laver munkene et gigantisk fællesregister over alle eksisterende ord. På den måde kender man til samtlige bøger og hvad de indeholder, f.eks. Helligånden. Munkenes anden opgave er næsten endnu mere vigtig. De noterer nemlig alle krydshenvisninger mellem bøgerne. Det kunne f.eks. være, at en bog af Augustinus henviser til en bog af Archimedes. Det noterer munken ved hjælp af en streg mellem de to bøger. De mange streger giver samlet et stort netværk over alverdens bøger og krydshenvisninger. Et andet sted i Googlus bygning har de klogeste munke en meget sværere opgave. Bøgerne, som de andre munke kortlagde, er nemlig ikke lige vigtige. Derfor skal regnemunkene finde frem til en vægtet, rangeret udgave af oversigten over krydshenvisninger. Hvis en bog har mange henvisninger fra andre bøger, må den være vigtig, i hvert fald hvis de bøger selv er vigtige. Ud fra deres beregninger laver de klogeste munke en vægtet graf. De vigtigste bøger bliver tegnet større end de mindre vigtige bøger. Og efterhånden som der udkommer nye bøger, skal denne rangordning regnes om og om igen. Broder Johannes' forespørgsel fra Danmark er nu nået frem til Googlus-lederen Kardinal Veritas i Rom. Han skal nu finde ud af, hvilken af de mange tusinde bøger, som omhandler Helligånden, der er den vigtigste. Umiddelbart en meget uoverskuelig opgave, men ikke for Kardinal Veritas, da hans munke jo i forvejen har indekseret samtlige bøger. På den vægtede graf tager det ikke lang tid for Kardinal Veritas at gennemskue, hvilken bog de fleste andre seriøse bøger refererer til, da bogen altså er den største på grafen. Og det er helt uden at hverken Kardinal Veritas eller nogen af de andre munke behøver at hverken læst eller forstået en eneste af de mange bøger. Alligevel kan de altså finde den vigtigste bog ved at følge den helt systematiske algoritme, som munkene så fint har fundet frem til. Og med det ene klare svar fra Googlus i Rom, kan broder Johannes i Danmark let hjælpe Jørgen med mere viden om Helligånden i kraft af den bedste bog i kirkens bibliotek. Jørgen har fået sit svar. Han har fundet den bedst mulige bog, som besvarer det spørgsmål, han for efterhånden lang tid siden stillede broder Johannes. Og han har fået det ved, at vi har udført Googles algoritme et sted i Rom af en masse munke, i stedet for et sted i Kalifornien af en masse computere. Og det er pointen med det, vi lige har prøvet at fortælle. At Googles algoritme egentlig ikke har noget med digital informationsteknologi at gøre. Den kunne lige så godt være blevet udført eller beregnet af en masse munke, som sidder i Rom. Det er en idé, vi lige så godt kunne have fundet i middelalderen. Selvom Googles algoritme altså godt kunne være blevet fundet på i middelalderen, så måtte vi i virkeligheden vente helt til 1995, inden 2 unge datalogistuderende fik en lys idé. I den tredje og sidste film vil vi nu gerne forklare, hvad den lyse idé går ud på, hvordan Google faktisk virker. Problemet i at navigere på internettet er ikke så meget et filtreringsproblem, men et rangeringsproblem. Eller hvis man vil, et prioriterings- eller sorteringsproblem. Jeg skal ikke bare finde alle de sider, jeg potentielt er interesseret i. De skal præsenteres i en rækkefølge, som stemmer overens med sidens kvalitet. Og det er så her, den gode idé kommer ind. Det er her, at de 2 amerikanske datalogistuderende, Page og Brin, finder ud af, hvordan man kan løse det her problem, og kan løse det hurtigt nok. Så de er i stand til at formalisere begrebet informationskvalitet tilstrækkeligt præcis, at man kan gøre et stykke matematik, og derefter et stykke teoretisk datalogi ud af det, som så i sidste ende kan blive en stum kode, som så bliver selve motoren, selve, skal vi kalde det, hjernen i Googles søgemaskine. Og det var den service, de så lancerede i 1995. Google, der var en søgeboks, der var ingen hierarkisering, der var bare en boks, hvor man skriver det ind, man leder efter, og trykker søg. For mig, det bedste stykke informationsdesign, jeg kender. Jeg kender ikke noget andet program, hvor det er så klart, hvor man skal gøre. Der er en boks, jeg skriver det ind, jeg leder efter, trykker på søg, og så virker det. I vores civilisationshistorie har vi produceret lige så meget information op til, lad os sige, 1999, som i de 2 efterfølgende år. Så hvis man regner antal sider eller skrivemaskinesider, vi har lavet, inklusive Grækenland og gamle Egypten og hele middelalderen op til den 31. december 1999, så har vi lavet lige så meget
som civilisation, som i de efterfølgende 2 år. Pludselig bliver vi altså konfronteret med, at vi skal absorbere, håndtere, navigere i lige så meget information, som vi har haft 30.000 år til at fordøje. Og det skal vi nu gøre helst i morgen eftermiddag. Så derfor sker der noget helt fundamentalt nyt i vores civilisationshistorie i 1995, hvor vi forkaster det, som vi ellers har levet udmærket med i mange, mange hundrede år. Og det, som biblioteket rundt om hjørnet stadigvæk er organiseret under, og laver det helt om. Så for at komme tilbage til mit billede af et landskab, som er fyldt med papir og et lille træ, hvor de stakkels bibliotekarer prøver at følge med i at organisere informationen. Når jeg nu leder efter et bestemt søgeord, så kommer der en stor hånd ned fra himlen og tager lige præcis det stykke papir op, som jeg leder efter, og giver det til mig. Så hvordan virker det? Hvad gør Google egentlig? Og den nemmeste måde at forklare det på, det er ved at forklare, hvordan de ikke gør. Det virker umiddelbart som en god idé at rangere siderne efter, hvor mange besøgende de har. Der er 2 grunde til, at det her ikke virker. Den første er, det ved Google faktisk ikke. Bare fordi jeg navigerer hen til en side og læser den, så får Google ikke tilgang til den information. De ved meget om os i dag, men de ved faktisk ikke, hvilke sider på nettet jeg læser. Men det ville heller ikke være særlig gavnligt for kvaliteten, hvis Google prioriterede de populære sider højt. Hvis Google først begynder at give høj rang til en side, så vil den bare få flere og flere besøgere og flere og flere besøgere, og så bliver det en skrue uden ende. Specielt vil en ny god side aldrig have en chance. Så hvis vi forestiller os, at lad os sige, Wikipedia først blev opfundet i morgen, så vil Wikipedia forblive usynligt resten af civilisationshistorien. Fordi der aldrig kom en besøgende til Wikipedia, så siden fik aldrig høj prioritet på Google, og så kommer der ingen besøgende. I stedet for, så rangeres siderne efter, hvor mange andre sider, der bruger dem. Så vi rangerer ikke efter, hvor mange læsere vi har, men vi rangerer efter, hvor meget resten af internettet stoler på eller bruger den her side. Google tegner infrastrukturen, topologien af hele internettet. På den måde, at vi laver en lille cirkel for hver side på internettet, og en lille pil mellem sider, hvis den ene side henviser til en anden. Så helt konkret, vi har den her side, vi kan klikke på den her kæde, hoppe til en anden side, så de 2 sider bliver nu 2 punkter i det her store netværk, vi tegner, med en pil imellem. Pilen peger i en retning. Det modellerer, at den ene side på en eller anden måde stoler på den anden side. Det er ikke altid sandt, men oftest er det sådan, at når man henviser til den anden side, så siger det noget om kvaliteten af den side, man henviser til. Nu har vi gjort det for 2 sider, og nu gør vi det lige for alle 100 millioner sider på internettet. Det tager noget tid, men Google har rigtig, rigtig mange computere i kælderen, så det her er noget, de kan gøre. Det er forholdsvis nemt. Og så har vi så bygget det her netværk. Det er et netværk over, hvordan informationen i webben hænger sammen. Det er ikke et netværk for, hvordan de her computere i internettet er koblet sammen. Det er ikke et netværk over ledninger, det er et netværk over information, der refererer til anden information. Og ved at kigge på det her, kan vi faktisk lære os, hvad for nogle sider, der er gode, og hvad for nogle, der ikke er gode. Det er helt oplagt, at rød må være en god side, fordi der er rigtig mange, der peger på rød. Tænk på rød som Wikipedia, for eksempel. Man kunne måske også godt tro, at den grønne side er noget værd, fordi der er rigtig mange, der peger på den. Men hvis I kigger på, hvad der peger på den grønne side, så virker det, som om det er en masse meget, meget uinteressante sider, der peger på den grønne side. Det er måske blogs, som ingen anden læser end dem, der selv skriver dem. Og de synes et eller andet er interessant, den grønne side, men det behøver vi andre måske ikke tage så alvorligt. På den anden side, så er den orange side åbenbart rigtig, rigtig god, fordi den røde side stoler på den. Det er måske en kilde, som Wikipedia henviser til. Så selvom den orange side ikke har så mange pile ind, så skal den alligevel tages meget alvorligt også. Fordi det er åbenbart en kilde, som mange stoler på. Så nu har vi endelig fundet en formalisering af begrebet god information. En side er god, hvis der er mange andre gode sider, der peger på den. Så Google gør det her måske et par gange om ugen. Så beregner de hele rangordningen af hele internettet på ny. Og når der nu er nogen, der leder efter noget, så filtrerer Google lynhurtigt de sider fra, som man ikke leder efter, som ikke indeholder det søgeord, man har, og spytter de andre sider ud i den rigtige rækkefølge. Det her virker, og det virker forbløffende godt, og vel at mærke virker det bedre end alle andre forsøg, vi har gjort på at kategorisere og rangere information, uden at forstå, hvad der egentlig står. Fordi det er en helt automatisk proces, som altså aldrig forstår noget som helst af sidens indhold, men kun forstår, hvor populær siden er blandt de andre sider. Så som Google-bruger stoler jeg på en måde på resten af webbens samlede vurdering af en sides kvalitet. Hvis den side, der er rigtig populær,
Ikke i den forstand, at der er mange, der navigerer til den, men i den forstand, at der er mange, der peger på den. Så vil den blive foreslået først af Google. Og så kan man jo more sig med at finde nogle steder, hvor det går rigtig, rigtig galt. Og der er i hvert fald det virker stadigvæk, man kan prøve det derhjemme. Hvis jeg leder efter halvlederfysik, så skriver jeg Semiconductor Physics ind i Googles søgemaskine, muligvis for at lære noget om halvlederfysik. Men pudsigt nok får jeg, og det har jeg fået de sidste mange år, en side, hvor man kan se en halvafklædt Britney Spears. Så det bliver aldrig bedre end the wisdom of the crowd. Det bliver aldrig bedre end, hvad resten af internettets informationsstruktur er blevet enige om, er interessante sider. Og afhængig af, om man synes, Britney Spears eller halvlederfysik er mere interessant, så må man så finde sig i, at nogle gange, så er det de andre, der har ret. Men mindre man altså faktisk leder efter Britney. Og det er der nok flere, der gør. Det var vores sidste film om Google. Vi håber, at du er blevet en lille smule klogere på et værktøj, som de fleste af os bruger hver dag. Hvis du vil vide mere om Google, så kan du jo google mit navn, Tore Husfeldt og IT-universitetet, og se, hvad der sker.